Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal jeg spille Minecraft, og jeg ved godt, at jeg lige starter her med sådan en rundskærm. Men det er fordi, som I måske kan se, så har jeg mikrofonen på. Og ja, det er main til den, som jeg også filmer med, når jeg filmer over telefonen. Men det er fordi, jeg nemlig har købt en mikrofon main til den, jeg bruger til telefonen. Men bare til et andet stik. Faktisk samme stik, som virker til min iPad. Sådan en helt firkantet agtig stik. Jeg ved ikke, om man kan vise det. Det er ikke det samme som til iPhone og sådan noget. Men så næste stik er der også i computeren. Så jeg har købt den, og det virker så til computeren, hvilket er dejligt, fordi så behøver jeg ikke gå ud og skaffe mig en mikrofon, som står i vejen på mit bord, eller have headset på. Jeg er ikke så glad for at have headset på, når jeg spiller, fordi så føler jeg ikke, at jeg kan høre mig selv, især når jeg skal snakke. Så det her, den er meget smart, og jeg håber, at I kan høre forskel. Da jeg sad og sådan testede det, så synes jeg, at jeg godt kunne høre forskel, når lyden var meget bedre og tydeligere, og der var ikke meget støj i baggrunden og sådan noget. Så jeg håber, at I er glade for, at lyden er bedre. Men jeg skal bare hoppe ind i Minecraft, tænker jeg. Ja, vi starter jo, hvor vi suttede sidst godt. Og ja, nu har jeg fået texturepack på. Det er en til noget gange tid. Jeg har fået jo den her om til 21. Så nu virker den også i den her version. Så hvis den ser anderledes ud, eller måske bedre, så det er på grund af texturepacken. Men jeg tænker, at dagens afsnit gerne vil have skaffet ressourcer og ores og armor og så videre. Nå kun. Altså vi har kun 2 stykker iron, så vi kan ikke engang lige se på, at jeg har gjort sekund. Jeg har ikke engang et sværd. Der var japis der også. Det vil jeg jank ned. Nu er der også der mand der. Nej. Mops. Nej, zombie. Ja, det er mander derovre, men der er nok kun én. Nå, der er også Iron der. Kan jeg få fat i det, hun der falder ned? Jeg gerne vil have skaffet det hele. Og så i næste episode kan vi finde et sted at bo. Fordi så har vi nok det hele til at finde et sted at bo. Og så kan vi gå i gang med det sove med at bygge og skaffe ting til huset og så videre. Og ja, undskyld, vi skal være dårlige. Det her er et umuligt forsøg, sådan der. Så smænder vi i det, og så kan vi gøre et svær og et skøn. Og måske en pickaxe. Nå. Og sådan der. Og den der gider ikke have. Hej, zombie, du kan endeligvis ikke komme hen til mig. Det der. Ja, det skal vi også lige huske at tage. Jeg ved ikke, om jeg gider at vente stone. Hvad skal jeg bruge det til? Når jeg ikke sådan gider jo farm. Sådan en meget god mine der. Der er også en spawner, må det være dernede. Der er flere der, man er dernede. Og så finder creeper og... Men det er et meget godt sted at komme ned. Gider mig, så jeg kan finde op, inden man bare skal grave mig op. Det bør nok at grave sig op. Fordi... Jeg kan selvfølgelig finde min faktor, men... Gider jeg det? Og nu kan man nok ikke tage over sit fjerde faktor, når jeg kan se. Ja, så skal det være for, at der ikke kommer monstre. Og jeg skal ikke smænde dig. Jeg skal holde dig ned i den her center. Og så skal jeg... Er jeg enig nok til det? Åh nej, jeg er meget træ. Og jeg kan ikke gøre det med forskellige stykker træ. Nå, så må jeg undvære et skål lige nu. Ej, jeg ved godt, at I udtaler det forkert. Det må jeg undskylde. Et svær. Så skal vi have det der op. Vi har en pickaxe. Så har vi 3 tilbage. Jeg skal lige gemme en, og så er jeg kun 2 tilbage. Det er tjernet, jeg ikke har fået skaffet mere 3. Fordi så kunne jeg meget nemmere overleve dernede. Vi tager en og japis til, når vi skal interne det, hedder det. Nå, så skal vi just dernede i sådan. Au. Jeg er jo dum, at jeg ikke har taget nok 3 med hernede. Men sådan må det bare være. Og hvis jeg finder det hernede, dør jeg. Kan jeg jo en trap? Nej. Nu skal jeg bare grave mig herovre. Nu skal jeg komme over det samme ben. Thank you.
nu er vi kommet herned. Og så er det bare det store problem med monstrene. Og jeg har ikke noget skønt, som sagt. Ulla, der sidder på hjørnet, det vidste jeg ikke. Jeg har en lille bitte creeper, der er diamanter derovre. Det var ikke så mange diamanter, jeg havde. Jeg har en lille bitte creeper. Kan du være med at dræbe mig? Jeg har ikke noget at beskytte mig med. Dø. Dø. Monster Hunter. Nej, kommer du efter mig? Gå. Ah! Det var godt, jeg ikke døde. Hvad havde jeg ikke set? Jeg håber ikke, at det jammer for mig. Også med jøden. I må se til, hvis jeg skal skrue ned for enten Minecraft eller mig selv. Fordi det er jætsvært at justere, når jeg har mikrofon på. Fordi nogle gange snakker jeg ikke så højt, og nogle gange snakker jeg højt, når jeg spinder. Creeper boo derovre, jeg kan tage dem her. Men som sagt, som jeg vil være sige, jeg bliver angrebet. Jeg planer siden, jeg finder diamanter så hurtigt på en Minecraft-server. Eller psykenpære. Synes, at han sidder til lang tid. Og andet får jeg nok til et helt diamond armor. Gør jeg den måske nu. Måske er det den nye version, hvor det er nemmere. Hvor det er nemmere, fordi at det ikke er helt nede ved... Måske det er længere nede, men... Der var også nogen, der foreså, at jeg kunne sætte Minecraft-musikken på som baggrundsmusik. Altså det, jo, det kunne måske godt være meget hyggeligt, men I må lige skrive. Jeg tror, jeg prøver det på den her video, så må I skrive, om det er bedre end min egen baggrundslyd. Men som jeg sagde i første episode, I må endelig komme med idéer til, hvad jeg kan lave. Måske sådan ting, jeg kan bygge, eller ting, jeg kan sådan, ja, udforske, ting, jeg skal finde. Ja, I kan bare skrive løs. Så bliver det også spændende for jer, fordi I er med til at ønske. Så er vi tilbage. Okay, jeg kan se, at den er hoppet yang tilbage. Den er ikke yang, der yang, men... Du var fra, da jeg dræbte zombien. Nej, skal jeg lede det? Den man kan også sige, at den skulle gå ud af det. Så derfor kan jeg så se mig som det første. Jeg undskyld for, at jeg ikke snakker så meget. Ikke dræb mig, jeg siger, at den er der mand. Hvor skal jeg da så stærke nogle gange? Jeg kan godt finde den spawner. Havde jeg ikke fået den der mand, der inden spændet lukkede mig ud? Var de der mand, der jeg ikke har fundet endnu? Er det heroppe spåren, hva'? Nej. Hvor er det så, jeg kom fra? Nu er der også en heks nu. Kom jeg ikke ned her? Der er alt for mange monster. Der er herren der, jeg ikke dør. Så mange monstre. Creeper. Kæmpe jæbesø der. Hvor er de der? Lys. Hvis man dræber dem her, så får man sådan her, og så kan man gøre sådan, at tingene på sin skinte user. Det er meget smart. Og jeg vil altså med smart mindre skade, hvis jeg havde et skøn at beskytte mig med. Måske jeg heroppe og her der, men der er... Uden at fornede, altså.
har en skov. Au. Nej. Jeg skal lige passe på mig. Og der er meget jern deroppe. Meget jern har jeg ikke fundet. Og nu får jeg dem herop. Nej. Run. Svind med jer. Gider ikke. Jeg er bare helt nervøs, for jeg kan også tæt på at dø, fordi så kommer jeg jern væk fra mine ting. Jeg kan finde, at jeg også sover hernede, men... Der var jeg ved at overse nogle diamanter, og nu er jern. Meget jern. Nok jern, jeg snart har mest brug for. Selvom jeg selvfølgelig nærmer mig diamantgear, men jern kan man jo også bruge til mange ting. Og jeg ved godt, jeg ikke har snakket om meget i den her episode, men enten så skal jeg det fra, eller så de steder, hvor jeg synes, det er sådan lidt vigtigt, at I får med, så spiller jeg det op. Det håber jeg er okay. I må lige skrive sådan nogle ting, jeg skal jo om. Som gør, at det er mere spændende at se, end at gøre det sådan til bedre ud og sådan noget. Jeg kan altid bruge nogle gode råd til at gøre det bedre, så I vil følge med. Fordi jeg har ved i hvert fald, at Minecraft ikke er jeres. I hvert fald nogen af jer har ikke forstand på det, men... Og så er der ikke så mange, der selv, fordi I ikke har forstand på det. Men det er jo... Jeg synes smag. Men jeg har i hvert fald noget af den grotte uden monstre, men der er nok ikke så mange års. Det er jo... Ja. Det skal ud af de her dumme zombier igen. Det er jo fedt. Har jeg noget, jeg kan smide ud her? Finder jeg an for mange ting. Selvfølgelig to pickaxe. Ja. Nej, jeg har skudt det i faren i monstrene. Der er jern deroppe. Kan jeg... Okay. Jeg har i hvert fald ikke nogen parkourmester til. Hej zombie, du kan ikke nå mig, og du har en skov. Den går nok godt. Du skal ikke komme herop med din skov. Det er jeg to. Det er godt, jeg kan nu af. Ja, hvis jeg går deroppe, kan jeg godt. Kom nu, din bankboks. Tjek. Nå, hvad var det så, jeg skulle op til? Det var det der jern, inden jeg både angrebet af 100 zombier. Okay, det er måske lidt over kanten, men... Hvad er dem der der? Der er nogen, der må være døde, så. Der er godt fedt med at diamant. Der er sådan en... Hvad hedder det nu? Ja. Der er tre i hvert fald, så kan jeg få dem i op med skøn. Det er lidt rart. Så jeg kan undgå dem nu. Au, hvor I går ondt. Og stop dog. Hvis jeg var tæt på at dø igen. Og der er mere guld. Det er højt op. Au! Væk! Væk ud af det her vand. Så helt som mit hjerte sidder oppe i... Mit hjerte sidder ind oppe i hans. Det var det, jeg vil sige. Og især når jeg er så jet liv, så... Kan jeg kramme? Tak. Run. Det er noget værre, men jeg skal bare derop. Ingen monster herop, tak. Prøv at se tre der. Det
det er på grund af min jetpack. Her kan man normalt finde nogle kister. Men jeg kan også sige træet, så jeg kan få jer det der. Så jeg er i sikkerhed. Jeg gider nemlig ikke at dø med. Eller, nu har jeg ikke dø, været død endnu, men... Gider jeg ikke dø hernede? Det er det, jeg mener. Selvom jeg godt kunne sørge over, så spurgte jeg i videre af. Læg sammen med jorden. Nå ja, sådan der. Lad os se. Så er du tør den her herover jo. Og der. Og... Ej, jeg prøver. Sådan synes jeg, at det her kunne have modet mit... Ja, ikke kunne have modet, men... Ja, uorden. Jeg hader uorden. Vi skal op til de der to skinner. Det peger ved kister. Det er godt, der ikke er nogen monstre her. Nu er jeg også gået væk fra de der, det der spawner der. Er det noget med den edderkopspawner? Næste top. Jeg vil bare gerne lige have en kist med noget i. Peger ved gode ting i. Kan jeg se, at de er sådan 3D-agtige? Ja, det ved jeg ikke. Det tænker jeg nok ikke over. Nu har jeg i hvert fald snart nok jern. Eller, det håber jeg da. Det er det kover, det kan jeg ikke bruge til en dyt. Okay, jeg spørger en edderkop der. Det er der små, dumme edderkopper, der giver. Ja, du bliver lige der, tak. Den kommer op her, det gør jeg her. Jeg skal ikke sidde fast, danser. Bruger jeg ikke nogen kister, så jeg prøver at finde mig snydt. Hey. Nu er jeg også optaget i snart 30 minutter. Jeg skal da vinde noget fra, så... Ingen kister til mig. Det er super. Når man endelig finder en, så... Og der er en del ude i. Jeg kan godt finde... I hvert fald... Ja... Jeg ved ikke, hvor mange diamanter man skal have, både for det hele. Vi skal tilbage til den store, farlige grotte. Og kan jeg finde tilbage der? Nej, jeg er nede fra et vind, så det er super duper. Det var også svært, når jeg ikke sætter faktor jo. Nej, zombie. Ender ikke zombie. Du hedder edderkop. Jeg kan også lave noget mere guld. Ja, har jeg ikke været. Åh, oh, det var hunden ned. Ja, den burde måske over at drømme noget af det gang. Den her, for nu er det helt spændende. Synes jeg. Der er jo ikke nogen der mand, der her, men det skal jeg tilbage. Og det... endelig. Name tag, så kan jeg navngive en hund, når jeg får en. Eller et andet dyr. Dem der ved jeg ikke. Åh nej, jeg har for mange ting. De der pigen kan godt smutte. Så er en pin. Jeg kan også altid finde. Zombie kød, enders tak. Og hernede er også en spawner. Jeg nok ikke skal gå for det, hvor så spawner det. Jeg skal vende en ned for at finde der mand der igen. Ved I mig, jeg finder tilbage? Det gør jeg nemlig heller ikke. Hvor kom jeg egentlig fra? Oh. Hej med dig, der er flere kister. Og der er en baby zombie under. Der er to. Hey, hvor kommer I fra? Åh oh, nej. Edderkop, du bliver lige der. Jeg skal lige have noget liv. Det har det været lidt skræmmende.
duberen, der er en af dem der. Ja, du bliver lige der i to sekunder. Jeg er pis. Mere name tag. Nå, det ved jeg ikke. Hun er også kæmpe firkantet her. Det er bare spawn. Er det turen i den her, hvad? Det er lidt underligt. Æderkop. Ja, nej. Og pyret, du er nem at dræbe. Der er gunnaben. Nej. Vi spawner her. Det skal være hurtigt. Okay, for mange fucker. Nu skal jeg snart finde tilbage, og jeg aner ikke, hvor jeg kom fra. Okay, nu er jeg måske tilbage. Åh, der er jeg vist. Ah! Okay. Nej, det var dumt det der. Det var pisse dumt. Er det mine ting? Ja. Det var så dumt. Ja, men jeg må prøve at skaffe mine ting igen på en måde, som er snød. Ellers, så må vi starte forfra. Men det var dagens episode. Det var ret dumt der til sidst. Jeg prøvede at rampe an. Ja, men jeg gik ikke i panik af monstrene. Men I må smide på en jakke, hvis I godt kunne give den. Det gik ellers godt, og jeg skal nok krydse fingre, og jo, jeg får, at jeg finder mine ting. Ellers så smider jeg et, for at finde tilbage. Altså, med game mode. Det har jeg stået til. Og det er ikke snyd, synes jeg. For jeg vil gerne have mine ting tilbage. I må have det rigtig godt. Jeg vil vise videoen, hvis I godt kan i Minecraft. Og hvis I synes, at det er hyggeligt at se. Og så skriv ind i nogle idéer til, hvad I vil se. Og ellers så ses vi på en ny video på onsdag. Og der kommer en ny Minecraft-video sådan ikke om ugen, sådan cirka. Og så kan I skrive med forslag, hvad jeg kan jave ned i kommentaren. Som kan gøre episoden både mere hyggelig og sjov måske. Og så må I meget gerne gå ned og abonnere til min kanal, støtte mig og gøre mig rigtig glad. Og vi gør sådan nemmere at finde videoer og ses som en af de første. Og så er det gratis, og man kan altid fortryde, hvis man ikke har just af Ivan. Og så ses vi på en ny spændende video på onsdag. Jeg håber, at I har haft en god weekend. Og håber på, at I har det fantastisk. Tusind tak for jeres støtte og kærlighed og søde kommentarer osv. Jeg jæser andre kommentarer, og jeg svarer på nærmest alle sammen. Så tusind tak for jeres støtte og kærlighed. Så ses vi på en ny video. Tusind tak for alt, hvad I gør, og bare være jer selv og fortsætte med at være denne jer. Og så skal jeg synes, at vi skal kunne snakke igen. Vi ses. Hej, hej, endfærd. Hej, hej.